Og så vil jeg endnu en gang gerne byde velkommen til vores inspirationsmorgen, hvor vi især skal gå i dybden med de nye funktioner i SuperOffice 9. Holdet i dag består af mine to kollegaer, Marianne og Camilla, fra vores Customer Experience Team, og jeg har fornøjelsen af at lægge stemmen til dagens præsentation. De øvrige skønne mennesker, I ser på sliden her, er mine kollegaer i konsulentteamet, som I vil kunne møde, når I skal have hjælp til blandt andet tekniske opgaver, opgradering, scripting, integration osv. Eller hvis I bare har brug for noget rådgivning, uddannelse, sparring, tilpasning osv. Mange af jer kan sikkert genkende ansigterne på mine søde kollegaer, fordi I har haft besøg af dem tidligere. Men jeg synes lige, I skulle se, hvem de var, og vi er alle sammen fordelt i enten øst eller vest. Dagens agenda i dag har tre fokusområder. Den første er nye funktioner, og det er dem, der allerede er implementeret i SuperOffice, som vi går lidt mere i dybden med. Så kommer der videomøder, der som noget nyt kan integreres i SuperOffice, og så slutter vi af med nyheder, nogen I kan glæde jer til, der kommer fremover. Som jeg nævnte før, så vil vi forsøge at besvare jeres spørgsmål undervejs, og derfor har vi sat tid af til at gennemgå og besvare de spørgsmål, der måtte være kommet ind i chatten efter hvert emne. Det kan I ligesom også se i agendaen her. Så når vi har kigget på de nye funktioner, som for eksempel marketing-editoren, de nye søgekriterier og udvalg, så vil Marianne, Camilla og jeg forsøge at besvare på de spørgsmål, der er til det emne, inden vi går videre med videomøder, hvor vi så også kan svare på spørgsmål i chatten. Det kan også være, at I får svar på jeres spørgsmål undervejs, hvis det er noget, vi nemt lige kan svare på i chatten. Og nogle spørgsmål tager vi så op bagefter, og så kan det også være, at der er nogle spørgsmål, som er så konkrete for jeres egen løsning, at vi vurderer, at det er bedre at hjælpe jer efter dagens inspirationsmorgen eller i morgen. Så kan vi lige snakke ved det. Men det er simpelthen planen for i dag. Og hvad kan I så forvente at tage med herfra? Helt overordnet, så håber vi, at I får en masse inspiration og får lyst til at tage nogle af de nye SuperOffice-funktioner i brug. Ligesom på tidligere inspirationsmorgener og på mange af vores webinarer, så bliver de funktioner og nyheder, som vi gerne vil gennemgå for jer i dag, vist via slides fra skærmprint, eller slides med skærmprint inden fra SuperOffice. Det har flere fordele. I kan efterfølgende hente hele præsentationen i PDF og selv nærstudere de forskellige slides og skærmbilleder, hvis der er noget af det, jeg har vist, I har lyst til at kopiere over jeres egen løsning. Og det er der heldigvis rigtig mange, der synes er en god idé. Og så kan vi også lidt nemmere holde styr på tiden, fordi vi har en idé om, hvor lang præsentationen er og hvor lang tid det tager. Og så er der ikke lige så meget, der kan gå galt, når man har en præsentation med faste skærmbilleder i forhold til en live demo, hvor alt kan gå galt lige fra internetforbindelse, skærmbillede, funktionerne i SuperOffice kan drille, eller man simpelthen bare glemmer halvdelen af det, man gerne vil vise. Men når det så er sagt, så våger jeg alligevel pelsen her til eftermiddag, fordi der simpelthen er nogle af de nye funktioner, som er nærmest umulige at vise via skærmprint. Så bær lige over med mig, når jeg går til live demo her lidt senere, hvis der er noget, der ikke helt går som planlagt. Men lad os kaste os ud i det første emne, som er de nye funktioner i SuperOffice. Og for ligesom at have en rød tråd igennem det, vi gerne vil vise jer, så leger vi, at vi skal afholde et event i form af en produktlancering. Til det skal man jo have inviteret nogle deltagere. De skal have mulighed for at tilmelde sig. Og på en nem måde skal vi have et overblik over, hvem der har tilmeldt sig eventet. Når eventet er afholdt, vil vi meget gerne holde gang i dialogen i håb om, at eventet skabte så meget interesse, at vores kunder kunne være interesserede i at købe vores nye produkt. Derfor sender vi en e-mail med noget evaluering afsted til de personer, der har deltaget, og giver dem mulighed for at blive kontaktet, hvis de vil høre mere. Og det skaber heldigvis noget trafik hos vores sælgere, som automatisk får serveret lækre leads i form af opfølgninger i kalenderen på de kontaktpersoner, kunder, potentielle kunder, der gerne vil høre endnu mere. Og vores marketingansvarlige kan selv sidde og holde øje med, hvor meget aktivitet og hvor mange salg det her produktlanceringsevent resulterede i. Så forløbet for sådan et produktlanceringsevent, som vi nu leger, at det er, kunne se sådan her ud. Først så skal vi have forberedt en formular, hvor man kan tilmelde sig. Dernæst så skal vi have fundet ud af, hvilke personer eller firmaer, vi gerne vil invitere. Vi skal have sendt en invitation ud til de personer, vi nu nøje har udvalgt. Når eventet er afholdt og forhåbentlig har været et brag af en fest,
så sender vi den her evalueringsmail, hvor vi samtidig sikrer, at vi får fat i alle de salgsmuligheder, der skulle opstå som følge af vores produktlancering. Og til sidst har vi brug for et overblik over, hvor meget aktivitet og mere salg, der er kommet ind på baggrund af eventet. Og vi skal også lige sikre os, at alle opfølgninger og leads bliver fulgt helt til dørs. Men vi starter med tilmeldingen. Vi skal have lavet en formular, hvor man kan tilmelde sig. Så skal vi håndtere tilmeldingerne i SuperOffice, og oven i det hele skal vi selvfølgelig også holde styr på GDPR. Jeg har brugt tilmeldinger lidt mere ned, og så har jeg inddelt det i SuperOffice-funktioner. Så først så skal vi have opsat den her tilmeldingsformular til vores event. Herefter så skal vi have vist alle de tilmeldte i projekt, og så skal vi jo håndtere GDPR, og alt sammen skal vi gøre inde i SuperOffice. Vi starter i formular, og det kan I også se øverst oppe til højre, hvor jeg ligesom har markeret, hvilket område af SuperOffice vi er i. Jeg har lavet en tilmeldingsformular, og jeg har lagt den på vores hjemmeside. Her kan personer tilmelde sig eventet, hvis de har lyst til at deltage. Og det kan både være eksisterende kunder, men også potentielle kunder, der har besøgt vores hjemmeside og blevet interesseret i at høre mere. Lad os kigge lidt nærmere på formularen. Selve formularen indsamler forskellige oplysninger i en struktureret form via felterne i formularen. Nogle felter indeholder personoplysninger, som automatisk kan oprette eller opdatere et firmakort eller et personkort i SuperOffice, afhængig af, om vi kender firmaet og personen i forvejen eller ej. Det er jer, der styrer, hvordan SuperOffice skal håndtere nye personer i forhold til eksisterende personer. De viste felter her er alle felter, som automatisk opdateres. Inden på computer, ikke på det er den, der hedder etikette. Så skal vi lige have Kai til at slukke for lyden. Sådan der. Sorry, Kai. De viste felter er felter, der alle sammen automatisk opdateres på personkortet i SuperOffice. Nogle felter gemmes udelukkende inde i selve formularen og vises først, når man åbner formularen. Her er det, hvordan personen ønsker at deltage. Denne information er kun relevant i den her formular og kommer derfor ikke ind på personkortet at ligge, men vises kun i formularbesvarelsen for selve personen. I formularen oplyser vi også, at personen bliver oprettet i vores database. Desuden giver vi personen mulighed for at give samtykke til marketing, såsom nyhedsbrev osv., og så kan personen også selv vælge, hvilke abonnementstyper han ønsker at modtage fremover. De her oplysninger gemmer vi inde på personkortet, og vi benytter dem fremover, når vi skal lave målgrupper til vores marketingudsendelser. Når personen klikker på tilmeld, bliver han automatisk tilføjet til et projekt i SuperOffice, der viser alle tilmeldte og de aktiviteter, der har været i forbindelse med eventet. Nu har vi fået nogle tilmeldinger ind via vores formular, og her er projektet i SuperOffice, der viser vores produktlanceringsevent. Hvis man klikker på den fane, der hedder projektdeltagere, så kan man se alle de tilmeldte. Og det er både dem, der har anvendt vores tilmeldingsformular, men man kan selvfølgelig også selv tilføje deltagere manuelt til projektet, altså til eventet, hvis der er behov for det. Det kan være, at de ringer ind og siger, at de gerne vil tilmelde sig, men ikke lige har fået udfyldt formularen, så kan man tilføje dem manuelt derinde. I den kolonne, der hedder funktion, der kan man angive, om personen er en deltager, om det er en fagperson, eller noget helt tredje. Og jeg har valgt at krydre det lidt her og vise, om den her person deltager fysisk til vores fest, eller om personen har valgt at deltage online. Her har jeg markeret Jonas, som har valgt at deltage til vores produktlanceringsevent. Og hvis jeg klikker ind på Jonas' personkort, så kan I se, at under fanen med projekter, der ligger vores produktlanceringsevent. Og her vil andre events eller andre ting, Jonas havde deltaget i, ligge inde under den fane, der hedder projekter. På Jonas' personkort kan jeg også se nogle af de oplysninger, som vi har indsamlet via formularen. Og i sidepanelet ude til højre, der kan jeg få en forhåndsvisning, hvor jeg kan se, hvad det var specifikt, som Jonas udfyldte i tilmeldingsformularen. På fanen med Jonas' interesser, der kan jeg se, at Jonas har givet samtykke til markedsføring.
Det er det store grønne flueben, der viser, at vi har altså fået hans samtykke her. Desuden kan jeg se, hvilke abonnementstyper han har valgt at modtage. Og det er der, hvor der står invitationer, nyhedsbreve og kampagner. Det kalder vi abonnementstyper. Så vi har altså både styr på samtykke, og så har vi styr på, hvad det er for nogle typer af abonnementer, som Jonas ligesom har sagt, han gerne vil modtage. Hvis jeg klikker på det link, der hedder retsgrundlag, så åbner der sig et nyt vindue, som viser, at Jonas har givet sit samtykke til markedsføring via en webformular den 4. juni. Og det er den dokumentation, der skal til for at vise, at man har styr på GDPR i sin virksomhed. Men lad os lige vende tilbage til formularen, som jeg har lavet inde i vores markedsføringsfunktion i SuperOffice. Det kræver en marketinglicens og adgang til formularer for at kunne lave sådan en formular, som jeg har brugt til at indsamle data. Hvis man har en marketinglicens eller det, der hedder en complete licens og adgang til formularer, så kan I se formularfanerne øverst op til højre. Så har man adgang til at lave de her formularer, og ellers så må man lige have fat i en af mine kollegaer, som kan hjælpe jer med at få det. Og nu tænker jeg faktisk at lave en live præsentation af den formular, vi lige har siddet og kigget på. Så jeg hopper lige over i SuperOffice. Sådan her. Så håber jeg, at I alle sammen kan se min SuperOffice demo. Og her kan I se, at jeg er inde i marketingfunktionen. Nu skal jeg prøve at køre musen stille og roligt. Den kom der. I kan se, at jeg er inde i marketingfunktionen. Og så er jeg i den menu, der hedder formular. Og så har jeg valgt den folder, der hedder aktiv formular. Fordi den formular, jeg gerne vil vise jer, er en aktiv formular, der ligger ude på min hjemmeside. Så scroller jeg lige ned for at finde den. Den ligger hernede i bunden. Nu klikker jeg ind på formularen, og det er som sagt en aktiv formular. Det kan jeg se heroppe, at den er aktiv, og jeg ved, at jeg deler den ude på min hjemmeside. Og det betyder jo også, at jeg allerede har fået nogle formularindsendelser. 11 i alt har udfyldt den her formular. Og hvis jeg har behov for at se, hvem det er, der har svaret på min formular, så kan jeg klikke på den fan, der hedder formularindsendelser, og så får jeg en liste over alle dem, der har sendt formularen ind. Men jeg vil egentlig gerne vise jer nogle af de nye felter, der er kommet. Så jeg går ind i den, der hedder rediger. For simpelthen at åbne formularen, så jeg kan vise jer, hvordan den er bygget. Jeg kommer ikke til at vise jer alle funktionerne her. Vi har lavet nogle rigtig gode videoer. Vi har en SuperOffice Network YouTube-kanal, hvor vi har lavet en masse gode videoer, der hedder noget med how to set up a webform, how to, nu ved jeg ikke, hvad det hedder på engelsk, men hvordan man deler en webform på sin hjemmeside osv. Så jeg kommer ikke til at gå det hele igennem, fordi I kan med fordel se formularen. Men det, jeg gerne vil vise jer, det er noget af det, der er nyt her i version 9.2. Og jeg starter over i den menu over til venstre, der hedder stil. Fordi I kan se, min formular, det er den over til højre, den har ligesom delt kolonner i to. Tidligere så havde man en kolonne, det vil sige alle felter, fyldte hele formularen hele vejen hen. Men her har jeg valgt som noget nyt, at min formular skal have sine felter i to kolonner. Og det er det, der giver mig de her muligheder her, med simpelthen at have en bredere formular, og så have to kolonner ned. Det synes jeg er ret cool. Så kan I se, at der er nogle af felterne, for eksempel den med e-mailadressen. Der har jeg så valgt, at det felt skal fylde hele formularens bredde, og altså ikke ligge i en af de to kolonner. Så det kan man gøre at vælge fra felt til felt. Så det er noget af det, der er nyt herinde under den, der hedder stil, hvor man i øvrigt også bestemmer, hvordan felterne, man taster noget ind i, skal se ud, hvordan feltetiketterne eller feltnavnene, altså her, om de står over feltet eller ved siden af feltet, der er noget omkring farve, baggrund osv. Alt det laver man inde under stilen. Under felterne, der er også kommet noget nyt. Nu kan I se nogle af de felter, jeg har brugt. Det er sådan noget som fornavn, efternavn osv. Det var felter, vi havde i forvejen. Men for eksempel firmafelter, der har man fået en mulighed for her at sige, at hvis at den person, der udfylder formularen angiver et felt, et firmanavn i det her felt, der findes i forvejen, så skal den bare putte formularen ind der og bruge det firma, i stedet for at oprette et nyt. Et nyt felt er så
så vidt jeg husker, titelfeltet. Vi har inde på personkortet, der har vi jo et felt, der hedder titel, nærmest sådan lige nede under personens navn. Og hvis vi bruger det felt over i en formular og sætter kryds i den, der hedder overskriv, så betyder det altså, at personen via en formular kan opdatere sit eget titelfelt inde i jeres SuperOffice-system. Og man må formode, at han ved bedst, hvad det er for en titel, han har, så det kunne give rigtig god mening. Omvendt, hvis man bruger titelfeltet til egne informationer, så det anbefaler vi ikke, men så skal man selvfølgelig passe på med at vælge, at det skal overskrives, fordi den overskriver det, der måtte stå i forvejen. Et andet nyt felt er det, jeg har kaldt feltet for ansvarsområde. Men i virkeligheden, så er det det felt inde i jeres SuperOffice, der hedder position eller stilling, afhængig af, hvad sprog man har den på. Så det her felt ude til højre, som jeg har kaldt ansvarsområde, det er et drop-down-felt, som simpelthen matcher det felt, I har inde på personkortet inde i SuperOffice. Og stillingsfeltet, eller positionsfeltet, som det også hedder, er et rigtig godt felt til at angive, om den her person sidder i salg, eller indkøb, eller produktion, eller marketing. Det kan også være, at man skelner imellem, om det er en marketingchef, eller en marketingassistent, eller en produktionschef, eller en produktionsassistent. Og de valgmuligheder, I har inde i jeres SuperOffice liste, det er de valgmuligheder, man bliver mødt af herude også, når man udfylder sin formular. Og som altid, så kan I jo selv bestemme, om felterne skal være obligatoriske, eller ej. Det kan være, at han ikke behøver at udfylde det, hvis han ikke har lyst til at tilkendegive det. Og her er det, man sætter kryds, hvis feltet skal være i fuld bredde. Det kan jeg lige prøve at vise på det næste felt her, e-mailfeltet. Her har jeg nemlig valgt, at e-mailfeltet skal være i fuld bredde, og det er det, I kan se herovre til højre der. Og så har jeg selvfølgelig også valgt, at det skal være obligatorisk, fordi det er en af de nemmeste måder at identificere, om vi kender den her person i forvejen. Det er på personens e-mailadresse. Hvis jeg lige skal vise jer nogle flere nye felter, så trykker jeg lige på plusset. Og så kan I se, at alle vores felter, man kan bruge i formularer, er inddelt i tre grupper. De første felter, der hedder SuperOffice elementer, det er dem, hvor feltet i formularen har et direkte link over til et tilsvarende SuperOffice felt inde i SuperOffice. Så hvis I vælger et SuperOffice felt, der hedder for eksempel titel eller direkte telefon, så lander det data, der bliver puttet ind i feltet i formularen, det lander simpelthen over i det tilsvarende felt over i SuperOffice. Der findes ikke andre PT-felter end dem her, men der kommer flere og flere til. Land for eksempel er et nyt felt. Jeg mener også, at direkte telefon er det. Så hold hele tiden øje med, om de felter, I mangler, som skal synkronisere, eller hvad skal man sige, opdatere direkte over i SuperOffice, om de kommer til, for der kommer hele tiden nye felter. Hvis jeg hopper over til den gruppe, der hedder formularelementer, så er det en anden type felter. Og de felter her har ikke et tilsvarende felt, der matcher over i SuperOffice på personkortet eller firmakortet. Så de felter, I vælger her, de lander kun inde i selve besvarelsen. Og hvis man skal se, hvad der er udfyldt, så må man altså stå i besvarelsen eller stå inde i marketing og se oversigten over alle besvarelser. Så man kan altså ikke vælge et felt her indenfra og så sige, at det data, der bliver puttet herind, skal over og ligge på personkortet i SuperOffice. Sådan fungerer det ikke. Noget af det, jeg kan vise jer, er jo, at vi for eksempel har fået et... Nu skal jeg se, om jeg allerede har den. Vi har fået et... Skal se, om det er den her. Jeg ved, vi har fået et nummerfelt, blandt andet, som man kan putte på. Så det er en af de nye muligheder, der er. Og her er der et heltalsfelt, det er måske i virkeligheden det, som jeg også forveksler med nummerfelt. I kan se, når man har valgt et felt over fra SuperOffice elementer, for eksempel personens fornavn, efternavn og e-mailadresse, så er det ikke tilgængeligt på min liste mere. Det er fordi, det felt allerede er brugt én gang over i formularen, så kan man ikke vælge det igen. Det giver jo rigtig god mening. Inden under formularelementer, der kan man sagtens vælge de samme felter mere end én gang. Den sidste gruppe af felter, det er det, vi kalder visningselementer, og det er egentlig mere, hvis man har brug for at sætte et billede ind eller skrive en forklarende tekst, så bruger man den her type felter her. Jeg siger lige afbryd for at gå ud igen, og så kan I for eksempel se, at nogle af de nederste felter her, der har jeg for eksempel lagt en tekstblok ind, og jeg har også noget omkring samtykke osv.
Men det var kun for lige at vise jer kort nogle af de nye felter, der er kommet til. Hvis man aldrig har prøvet at lave en formular før, så er alle felterne jo nye. Så start med at se vores how-to-video, så er I rigtig godt på vej til at lave en smadderfin formular, som I kan dele på jeres hjemmeside. Det kunne fx være en formular til at opsamle samtykke til marketing, men de kan også bruges til en masse forskellige ting. Her er et eksempel på det felt, man bruger inde i sin formular. Det er det, jeg har hernede i bunden. Sådan her. Ja tak, jeg vil gerne modtage nyheder osv. Det afkrydsningsfelt her, det er det, som jeg har valgt herinde. Så, men tag fat i os også, hvis der er noget, der driller, hvis der er noget, I har et spørgsmål til. Så kan vi hjælpe jer i mål med det. Jeg vil som sagt ikke gennemgå alle de forskellige funktioner, men jeg synes bare lige, at jeg vil slutte af med den, der hedder handlinger. Nu er vi jo inde i en formular, der allerede er i brug. Og lige præcis den her formular skal, når personen trykker på tilmeld, så skal den tilføje den person, der har udfyldt formularen inde på mit produktlanceringsprojekt. Det var det, jeg viste jer før i min skærmprint. Til et udvalg. Udvalget er det øverste, og produktlanceringsprojektet er det nederste. Så personen her kan altså lande flere forskellige steder i SuperOffice. Så det er det, jeg har valgt at vise her. Jeg siger lige afbryd, så jeg ikke har fået lavet for meget rod ind i min formular. Så er vi tilbage igen. Så det var lidt om vores formular, som man kan bruge til tilmeldinger, indhentning af samtykke, oprettelse af servicesager osv. Og som sagt kommer der hele tiden nye felter til, så hold jer opdateret. Hvis I har manglet et felt, så kan det være, at det dukker op. Og nu er det ikke bare sådan, at vi ud af den blå luft bare propper ting ind i vores SuperOffice uden at fortælle om det. Så I kan med fordel jo gå ind og kigge inde på den hjemmeside, vi har, der viser vores SuperOffice releases. Og der kan man altid se, hvad der er kommet med i den nyeste funktion eller nyeste version af SuperOffice. Så der kan I kigge med der. Men nu hopper jeg tilbage i min præsentation, fordi vi skal jo videre med vores produktlanceringsevent. Sådan der. Nu har vi en invitation eller en tilmeldingsformular liggende, og nu skal vi til at have inviteret nogen. Og for at vi kan invitere, så skal vi først finde ud af, hvem det er, vi gerne vil invitere til eventet. Og så skal vi selvfølgelig også sikre os, at vi ikke får sendt invitationer ud til nogen, der allerede har tilmeldt sig. Og sidst men ikke mindst, så skal vi selvfølgelig kun sende invitationer til dem, der har givet os samtykke til det. Igen har jeg brugt udvalgelsen af modtager ned i lidt mindre, mere fordøjelige bidder og inddelt det i SuperOffice-funktioner. Så først laver vi en søgning baseret på de relevante søgekriterier. Herefter så skal jeg have gemt mit søgeresultat som et udvalg, så jeg kan bruge det senere, netop til min invitation. Og så til sidst så har jeg brug for at lave det, vi kalder et kombinationsudvalg, og det skal jeg bruge til at fjerne de personer, der allerede er tilmeldt, fra den liste, jeg har med personer, jeg gerne vil invitere. Så det vil jeg vise jer, hvordan man gør. Og jeg starter med søgningen. Og for at starte selve søgningen, så klikker jeg på søg, som er oppe i den grønne bjælke øverst oppe i skærmbilledet. Så kommer det her store søgevindue, som vi kigger i nu. Og her skal jeg starte med at vælge, hvad det er, jeg gerne vil søge efter. Jeg vælger find person, fordi det er personer, jeg gerne vil invitere til min produktlancering, og det er dem, jeg gerne vil finde frem til. Det næste skærmbillede, der åbner sig, hedder find person, og her skal jeg tilføje mine søgekriterier. Jeg klikker på pilen ud for det øverste af søgekriterien, der bliver vist i min liste, for at ændre dette kriterie, hvis det ikke er det, jeg skal bruge. Når jeg klikker på pilen, så folder der sig en menu ud med forskellige søgekriterier, jeg kan vælge imellem. I eksemplet her vil jeg først og fremmest have de personer, der har givet samtykke til, at jeg må sende markedsførings-e-mails til dem. Det er ligesom den første forudsætning. Derfor så går jeg ind under den overskrift, der hedder person, fordi det her med samtykke jo er noget, vi registrerer på en person. Og så finder jeg det kriterie, der hedder samtykke til e-markedsføring. Og kan I huske Jonas fra før? Det var ham, der havde det der store grønne flueben inde på sit personkort. Og det er lige præcis den type personer med det store grønne flueben, som jeg gerne vil have med i min liste med folk, jeg skal invitere. Inden jeg hopper videre til min næste søgekriterie, så vil jeg bare lige fortælle, at SuperOffice kan huske de sidste søgekriterier, du har anvendt. Og har du brug for at fjerne dem, så kan du bare trykke på krydset,
så sletter du de søgekriterier, som ikke er aktuelle i den søgning, du skal bruge. Nu har jeg valgt kriteriet, og nu skal jeg bare angive, om jeg vælger, om jeg har brug for at finde alle dem, der har givet samtykke. Og det har jeg selvfølgelig, så derfor sætter jeg flueben i det, der hedder ja. Jeg har fortsat med at tilføje søgekriterier for at finde de helt rigtige modtagere til min invitation. Jeg trykker på tilføj-knappen, hver gang jeg vil tilføje et ekstra søgekriterie. I eksemplet her kan I se, at jeg har brugt 4 søgekriterier. For det første, at personen skal have givet samtykke. Dernæst så har jeg i min SuperOffice, at man kan vælge, om man vil abonnere på nyhedsbreve eller invitationer. Og det retter jeg mig selvfølgelig efter, så jeg vil kun invitere dem, der rent faktisk har bedt om at få invitationer. Så det er mit andet søgekriterie. Så har jeg valgt, at personen skal have en e-mail, ellers bliver det svært at sende noget i hvert fald, medmindre man har brevduer. Og så til sidst, så har jeg valgt, at kategorien, som personen tilhører, skal være en A, B, C-kunde eller en potentiel kunde. Bemærk, hvordan de øverste 3 søgekriterier har et lille ikon, der viser personen. Og det er, fordi alle 3 relaterer sig til oplysninger, vi gemmer inde på personkortet. Altså e-mailadresse, abonnementstype osv. Det sidste søgekriterie har et firmaikon, fordi kategori er noget, vi styrer inde på firmakortet. Men man kan altså sagtens kombinere forskellige typer af søgekriterier. Inden jeg klikker på find, så har jeg en anden gruppe af personer, som jeg også gerne vil invitere. Nemlig alle vores samarbejdspartnere. Men her er jeg i går så ligeglad med samtykke og abonnementstyper, fordi jeg ved, at alle vores samarbejdspartnere rigtig gerne vil inviteres til alt, hvad vi holder af lanceringer, events osv. Så her er min søgekriterie egentlig bare, at personen skal have en e-mailadresse og tilhøre et firmakort, der har kategorien samarbejdspartner. Så det, jeg gerne vil vise nu, det er, at jeg har fået den her nye eller-funktion, eller-knappen. Når jeg klikker på den, så får jeg mulighed for at tilføje et helt nyt sæt af søgekriterier. Eller-funktionen betyder simpelthen, at de personer, der kommer med i mit søgeresultat, blot behøver at opfylde enten det første sæt af søgekriterier, det vi lavede først, eller det næste sæt af søgekriterier, som jeg netop har tilføjet. Og det er altså virkelig fedt, at man kan få begge typer af personer med, selvom de ikke nødvendigvis har de samme ting til fælles. Nu kan jeg klikke på find, for nu vil jeg gerne se resultatet af min søgning. Og det har jeg her. Her har jeg lavet søgning, og nu klikker jeg på den fan, der hedder resultater, og så kommer alle de personer frem, som matchede de kriterier, jeg angav. Jeg har de kolonner, der viser nogle forskellige informationer om de personer, jeg nu har på min liste. Og jeg kan tilføje og fjerne kolonner i min visning, hvis jeg har behov for det. Og det gør jeg via det lille tandhjul over til højre. Når jeg klikker der, så åbner der sig en menu, hvor man kan se de kolonner, der allerede er valgt. Og herinde kan man også tilføje flere kolonner, både fra firma- og personkortet. Og man kan fjerne kolonner, som måske ikke er relevante i den her visning. Når jeg er tilfreds med mit resultat og med de kolonner, jeg nu har valgt med informationer, jeg vil have vist om mine personer, så trykker jeg på den, der hedder Gem som udvalg. Et udvalg er en oversigt, det er altså søgeresultatet, som man nu gemmer mere permanent inde i sin SuperOffice-løsning, så man hele tiden kan vende tilbage til det. Og der er forskellige typer af udvalg. Og her vil jeg vælge det, der hedder et dynamisk udvalg, fordi jeg er interesseret i, at skulle der komme nye personer til min SuperOffice, det kunne være en ny kunde eller en ny potentiel kunde, som opfylder kriterierne, så skal han automatisk lande i mit udvalg, så jeg også kan få inviteret ham. Så derfor vælger jeg det, der hedder dynamisk udvalg. Så klikker jeg på gen, og så bliver jeg bedt om at give udvalget et navn. Man kan også angive, hvem der ejer udvalget, hvem der må kunne se udvalget osv. Og til sidst så klikker jeg på gem. Så nu har jeg altså taget min søgning fra før med de kolonner, jeg nu havde sat op, jeg gerne ville vise om mine kontaktpersoner. Og så har jeg gemt det hele som et udvalg. Jeg har kaldt personer med marketing samtykke og abonnementstypen invitationer.
Nu kan jeg vende tilbage til det her udvalg og bruge det som målgruppe, når jeg skal sende min invitation. Under kriterier, der kan jeg altid ændre mine søgekriterier. Og under detaljer, der kan jeg ændre, hvis jeg synes, at udvalget skal hedde noget andet, så retter jeg det der. Så langt, så godt. Men nu har jeg en liste klar med dem, jeg egentlig gerne må invitere. Men nogle af dem, der er i min liste her, har jo allerede tilmeldt sig i forvejen via formularen. Og dem har jeg ikke lyst til at invitere igen, for det synes jeg godt kunne virke en lille smule uprofessionelt. Så jeg har brug for at få fjernet dem, der allerede har tilmeldt sig. Og til det vil jeg faktisk bruge det, vi kalder et kombinationsudvalg. Men først så starter jeg med at finde alle de personer, der allerede er tilmeldt. Så lidt ligesom før, så laver jeg en ny søgning, hvor jeg beder om at få vist alle dem, der allerede har tilmeldt sig. Jeg bruger de her to søgekriterier og siger, at det skal være en person. Han skal bare hedde et eller andet, derfor bruger jeg det procenttegnet. Og så skal den person være tilknyttet det projekt, der hedder produktlancering. Så er jeg sikker på, at det er de tilmeldte personer, jeg har der. Så nu skal I altså forestille jer, at vi har to udvalg i spil. Vi har et udvalg med alle dem, vi gerne må invitere, hvis vi har lyst. Og så har vi et andet udvalg med alle dem, der allerede er tilmeldt. Og dem har jeg simpelthen brug for at trække fra hinanden, så jeg kun får vist dem, jeg gerne må invitere, og som ikke allerede har fået som ikke allerede er tilmeldt, og derfor ligger på mit projekt. Så nu kaster jeg mig simpelthen ud i det, der hedder et kombinationsudvalg. Ned under, når jeg står her og kigger på, hvem det er, der allerede har tilmeldt sig, så har jeg den knap, der hedder opgave. Og når jeg klikker på den, så får jeg alle mulige forskellige ting, jeg kan lave med de personer, der er i mit udvalg. Det kan være, at jeg skulle masse redigere dem, eller putte dem over i et andet udvalg eller noget. Men det, jeg skal nu, det er, at jeg skal kombinere. Så hold tungen lige i munden. Jeg vælger at kombinere mit udvalg med folk, der allerede er tilmeldt, op imod det udvalg, som jeg gerne må invitere. Når man laver et nyt kombinationsudvalg, og ja, det er en lille smule svært det her, så derfor er det rigtig fint, at I kan se slidesene bagefter, hvordan jeg har gjort. Men når man laver et kombinationsudvalg, er man faktisk ude i at lave sit tredje udvalg. Og derfor så skal man starte med at give det et navn. Så jeg kalder mit kombinationsudvalg personer, der inviteres til produktlancering. Og så tager jeg de to udvalg, som jeg allerede har lavet i forvejen, altså dem, der allerede er tilmeldt, og holder op imod dem, som jeg gerne må invitere. Og så klikker jeg på den sammenligningsmulighed, der hedder kun i udvalg 2. Og hvis jeg skal vise det sådan lidt mere visuelt, så er det det her resultat, jeg leder efter. Jeg er altså kun interesseret i at se dem, der er i udvalg 2, som ikke også findes i udvalg 1. Og man kan klikke på sammenligningsmulighederne, og så se forskellige eksempler på, hvordan man skal gøre. Og hvis man får valgt noget forkert, kan man altid lave det op. Men jeg ved, at det her det er den rigtige måde at kombinere mine to udvalg med hinanden. Så resultatet her bliver altså en liste med personer, hvor der er styr på samtykke, og der er styr på, at de gerne vil modtage invitationer fra os, og så er der styr på, at der ikke er nogen af dem her, der allerede har tilmeldt sig eventet i forvejen. Så nu kan jeg i ro og mag sende en invitation til dem. Så det var lidt om, hvordan man laver søgninger om til udvalg, og hvordan man kan lave kombinationsudvalg for at få fjernet en delmængde fra noget, så man ikke skal sidde og gøre det manuelt og sige, at han er tilmeldt, væk med ham, han er også væk med ham. Men altså, man kan få SuperOffice til at gøre det. Man skal jonglere lidt med det, men det er super cool, og det er enormt effektivt, især hvis man har lidt større mængder data end mine 7 for sjov personer, som er i den her demo her. Vi skal videre til invitationen, så jeg skal have lavet en invitation, som jeg kan sende ud til de personer, som jeg godt kunne tænke mig at komme med til mit event. Invitationen består af noget indhold, som vi skal have sat op. Der skal være nogle links, hvor man kan tilmelde sig, og så skal vi have sendt invitationen ud til de personer, som vi fandt i det forrige udvalg der. Så lad os kigge lidt på det. Vi starter med at oprette en ny udsendelse inde i marketingfunktionen. Jeg kommer heller ikke til at gå hele marketingfunktionen igennem i dag
Igen har vi rigtig fine videoer, der viser, hvordan man med 5 nemme trin kan lave en marketingudsendelse. Men jeg vil rigtig gerne vise jer nogle af de nye features, som er blandt andet vores nye editor, som jeg gerne vil vise for jer. Men jeg starter kort med at vise, hvordan jeg forbereder udsendelsen, og herefter hopper jeg ind i selve indholdet i invitationen. Vi er i de menuer, der hedder udsendelse, skabeloner, sporet, links og billeder. Og her går jeg ind i den invitation, der hedder produktlancering. Det er den, jeg gerne vil bruge. Den har jeg siddet og forberedt. Inden det første, man starter med, når man skal lave selve udsendelsen, det er, at man i trin 1 har blandt andet tilføjer sin emnelinje. Man angiver, hvem der skal stå som afsender osv. Sådan helt standard marketingudsendelse. Man kan også vælge, hvad det er for en type udsendelse, man er ved at lave. Nu har jeg snakket meget med invitationer som en abonnementstype. Og det, jeg gør her, det er, at jeg fortæller SuperOffice, at lige præcis den udsendelse, jeg er ved at lave nu, det er en invitation. Og så hjælper SuperOffice mig med, at hvis jeg ikke har været helt skarp over i mit udvalg og kun fået søgt de personer frem, der har bedt om at få invitationer, så kan SuperOffice hjælpe mig her, inden jeg dummer mig, så kan den sørge for at fjerne eventuelle personer, jeg ved et uheld har fået med i mit udvalg, hvis ikke jeg har lavet mine søgekriterier ordentligt, så kan marketingmodulet her hjælpe mig med at fjerne de personer, som faktisk ikke har bedt om at få invitationer. Så derfor kan man sætte type på. Hvis ikke man bruger de her abonnementstyper til noget, hvis ikke man differentierer imellem nyhedsbreve, kampagner, invitationer osv., så er der også en derinde, der hedder alle, og så vælger man bare det. Noget af det, der er nyt herinde, det er, at man kan bruge Google Analytics. Det har man kunnet længe, men det, der er nyt, det er, at vi har fået nye felter til, så man bedre kan spore midlet, kildet og skrive en kampagne på, som man så kan spore i Google Analytics. Så der er kommet lidt flere felter at gøre godt med. I trin 2 får man lov at vælge en ny skabelon, medmindre man ønsker at genbruge en skabelon fra en tidligere udsendelse. Husk på, at hvis I ønsker at gøre brug af den nye editor, som jeg kommer til at vise jer lige om lidt, så må I ikke genbruge de gamle skabeloner, hvor den nye editor ikke var der. Der er simpelthen nogle links og nogle ting, som ikke kommer til at virke rigtigt, hvis I sidder med en gammel skabelon fra før den nye editor og begynder at putte den ind i den nye editor og rette til. Så I skal starte, hvis I vil gøre brug af den nye editor, så start med en ny skabelon. Det behøver ikke være en tom skabelon. Det kan være den skabelon, vi har, en af de skabeloner, vi har over i vores online bibliotek. Så start med en af dem og lav jeres eget layout derfra. Og når så I har gjort det, så må I til den næste udsendelse og den næste igen og igen. Så må I gerne genbruge. Men lige her, hvor vi har overgangen fra den gamle editor med nogle gamle links til den nye, så må I ikke genbruge. Umiddelbart ser det ud som, det virker rigtig fint. Men der er nogle links, der mister forbindelsen, og der er noget funktionalitet, som ikke er helt, som man kunne have håbet på. Så derfor er tommelfingerreglen, skal I bruge den nye editor, så start lige forfra med en helt ny skabelon. Lav den piv lækker. Det er nemt med den her smarte editor, og så gem det. Jeg håber det til at hitte ud af, og ellers så spørger jeg os bare, hvis I er i tvivl. Nu er jeg inde i det, der hedder indhold, og det er her, at jeg får brug for min nye editor. Min invitation skal have noget interessant indhold, og den skal se flot ud, men den skal også have et link til min tilmeldingsformular. Altså den tilmeldingsformular, som jeg blandt andet har ude på min hjemmeside. Den tilmeldingsformular, den genbruger vi, så de personer, der får invitationer og tilmelder sig, kan klikke på et link her i min invitation og dermed åbne tilmeldingsformularen. Og for at gøre det ekstra nemt, så synes jeg, at den formular, de åbner, den kan lige så godt være forudfyldt med personens kontaktoplysninger, så det bliver ekstra nemt for ham at udfylde formularen og tilmelde sig. Så i stedet for, at vi bare dirigerer ham ud på vores hjemmeside, hvor der ligger en ny tom formular til tilmelding, så laver vi her et link, der kan åbne formularen i en browser, og så allerede have sat de oplysninger ind, vi ved om ham i forvejen. Det er jo hans fornavn, efternavn, e-mailadresse osv. Så er det kun få ting, han lige skal klikke af, og så er det rigtig nemt for ham at tilmelde sig. I min invitation kan I se, at jeg har lavet en knap, der hedder tilmelding. Og bag knappen ligger jeg et link til en URL. Den URL, den har jeg fået over fra min formular,
Så der hopper jeg altså lige over en gang til. Nu er jeg tilbage i tilmeldingsformularen, som vi sad og kiggede på før. Og inden i selve tilmeldingsformularen, der kan jeg klikke på den fane, der hedder udgiv. Der kiggede vi ikke før. Når jeg står på udgiv-fanen, så ligger der en URL, som jeg skal bruge til mit link. Og som I kan se, så er der faktisk også nedenunder, så er der faktisk også mulighed for at kopiere JavaScriptet til, hvis man skal have formularen ud og ligge på hjemmesiden. Men lige nu skal jeg bruge det direkte link, og jeg sætter flueben i den, der hedder vis med forudfyldte felter. Og det var lige præcis det, jeg mente med, at så har den selv taget personens navn osv. Det kan den, når formularen kommer som et link via en invitation. Fordi vi ved jo, hvem vi har sendt invitationen til. Det har vi gjort til Jonas. Og når Jonas så klikker på linket i hans invitation, så ved formularen også godt, at det er Jonas, der klikker, så vi kan få den vist med forudfyldte felter. Så derfor sætter jeg et flueben der, og så kopierer jeg det link, der hedder direkte link. Jeg kopierer det simpelthen. Men inden jeg bare kan sætte det ind over i min invitation, over i min marketing, så skal jeg altså gøre noget ved det her, den her URL, jeg lige har kopieret. Og jeg er ikke selv særlig teknisk, men jeg håber det er til at forstå her. Det jeg har vist jer her, det er, at det link, jeg lige har kopieret fra min formular, det direkte link, øverst op, der kan I se, hvordan det så ud, da jeg kopierer det. Så sætter jeg det lige ind i en notepad eller ind i et Word-dokument, og så skal jeg berige min URL med det, vi kalder superoffice-variabler. Så det er simpelthen, at efter det, der hedder fornavn, der står der fornavn er lig med, og så har jeg sat en superoffice-variabel ind, hvor der står customer first name. Det er en superoffice-variabel, og nu ved formularen, at når Jonas klikker og åbner den her formular, så skal den snuppe Jonas' fornavn og sætte ind i det felt. Og det samme gør sig gældende med den efterfølgende firmafeltet, efternavnsfeltet, mobiltelefonnummerfeltet og customer eller e-mailfeltet. Så ved den simpelthen, at går og kigger over i Superoffice og finder alle Jonas' kontaktoplysninger og putter ned i. Nu har jeg lige farvet dem røde. Det behøver I selvfølgelig ikke at gøre. Det er bare for, at I bedre kunne se, hvad det er for nogle variabler, jeg har beriget min URL med. Og så er det altså det her tilrettede link, den her tilrettede URL, det er den, jeg skal kopiere og sætte over i min invitation. Inden jeg gør det, så sidder der måske nogen nu og tænker, Superoffice-variabler, siger hun. De der variabler, det er ikke dem, jeg plejer at bruge, når jeg laver dokumentskabeloner over i mit Superoffice. Og det er nemlig rigtigt. De variabler, der er her, dem bruger vi normalt ikke over i vores almindelige Superoffice CRM-brugerflade. Der ser variablerne en lille smule anderledes ud. Der er blandt andet sådan nogle Tuborg-hatte på. De her variabler her, de kommer et andet sted fra nede i vores database. Så dem skal man lige lære at kende. Og man kan komme til at kende dem ved, at man inde i vores Superoffice, der kan man trykke op på vores knap, der hedder Hjælp op i højre hjørne. Man kan også bare trykke på F1, så kommer hjælpefunktionen også frem. Og hvis man op til højre søger på variabler, så kommer alle de skabelonvariabler, der findes til hele Superoffice, de kommer frem. Og I skal så vælge dem, der hedder skabelonvariabler til service, fordi det er dem, vi bruger både i vores servicemodul, men også inde i vores markedsføringsmodul. Og jeg har bare lige tusset nogle ud med gul, så kan I se, det er nogle af dem, jeg har brugt. Og det vigtige er så her, man husker at sætte de der firkantede parenteser på, og de gemmer sig op bagved 8-tallet og 9-tallet på jeres tastatur, hvis I lige sidder og undrer over, hvor jeg har fundet dem henne. Så er det dem, man skal sætte på. Men husk nu, at I får præsentationen her bagefter, og kan nærstudere de enkelte slides, hvis I lige har brug for at se, hvordan jeg har gjort. Tilbage til min invitation, som jeg er godt i gang med. Her har jeg så taget mit tilrettede link eller min tilrettede URL med de her specielle Superoffice-variabler, og dem har jeg simpelthen sat ind derover til højre. Så nu vil den klik på den her tilmeldingsknap, den vil faktisk åbne den her formular og vise med forudfyldte felter. Og det kunne for eksempel se sådan her ud. Her har Susanne klikket på tilmeldingslinket i invitationen, hun har fået, og vupti, så har vi allerede puttet det her ind for hende. Hun behøver egentlig bare fortælle, om hun kommer til festen fysisk, eller om hun vil deltage online, og måske om hun vil tilmelde sig nyhedsbrev osv. Så har vi gjort det rigtig, rigtig nemt for hende.
Jeg har også puttet et andet link ind i min invitation, og det er simpelthen sådan et link, hvor man nemt kan afmelde sig. Og det skal der jo være i sådan nogle udsendelser, der skal være nem mulighed for at afmelde sig, så det har jeg selvfølgelig puttet ind dernede. Det er et særligt afmeldingslink, som gør, at når personen klikker, så tilbagetrækker de ikke deres samtykke. De fortæller os bare, at lige præcis invitationer, det har de ikke lyst til at modtage fra os mere. Så det er sådan en måde ligesom at sige, at det respekterer vi, men du har stadig givet samtykke til for eksempel nyhedsbrev osv. Lad os kigge lidt i den nye editor, for jeg tænker, der er mange af jer, der sidder og synes, det er spændende at se, hvad der er kommet af ny funktionalitet. Så jeg hopper lige over i vores... Skal jeg lige finde min superofficer? Den var der. Sådan ja. Så håber jeg, at I alle sammen kan se min superoffice demo igen. Og nu skal vi jo ind og kigge på selve editoren. Og så kan jeg da godt ligesom fornemme, at jeg også skal lige til at speede op her, hvis vi skal nå det hele. Det er bare det, når det er så spændende her. Jeg går lige ud af den formular fra før. Sådan her. Upti. Og så skal jeg ind i det, der hedder udsendelser. Og jeg vælger den, der hedder alle. Og så går jeg ind i den mappe, jeg har, der hedder invitationer. Jeg har så mange udsendelser, jeg har valgt at lægge dem ind i forskellige mapper. Så jeg tager den, der hedder invitationer. Og her kan I så se, her er den invitation, jeg lige viste skærmbilleder fra før. Den ligger herinde, så jeg tænker, vi går ind og kigger lidt på den. Og igen kommer jeg ikke til at gå alle funktionerne igennem. Men vi skal ind og kigge på selve editoren, så jeg trykker lige på rediger for at komme ind og se selve editoren. Og den er her. Inden i den menu, der hedder indhold, hvor man sætter sin invitation eller sit nyhedsbrev op, der ligger den nye editor herovre i højre side og gør sig til. Og jeg synes, da jeg lige skulle lære den at kende, så synes jeg egentlig, at jeg bedst kunne lide at starte her med den, der hedder side. Side fortæller lidt om, hvordan vores udsendelse ser ud i forhold til baggrund og skrifttype, placering af skriften. I kan se her tekstfarve, baggrundsfarve, indholdsbredde. Det er simpelthen blevet så nemt at justere. Skal den være 600 eller 550? Skal teksten stå centreret osv.? Hvad for en slags skrifttype vil jeg bruge? Nu er det ikke sådan, at man har hundredvis af skrifttyper, men de mest anvendte skrifttyper ligger herinde, og det gør også, at det, man sender, typisk ser pænt ud hos modtageren, også fordi man ikke har, fordi det ikke er en eller anden hjemmeudviklet skrifttype, man har puttet ind i sit nyhedsbrev, som modtageren så i øvrigt slet ikke kan læse, og så er det hele alligevel bare i Times New Roman. Så på den måde, så giver det god mening med et begrænset udvalg af skrifttyper. Så har vi mulighed for at skrive sådan en fortekst. Selve udsendelsen har jo en emnelinje, men hvis man godt lige vil putte ind lige nede under, jeg har for eksempel skrevet, sæt kryds i kalenderen til årets produktlancering. Altså så en ting, udsendelsen hedder en ting, det er det, der står i emnelinjen, men så kan I selv lige putte en linje 2, en opsummeringstekst nede under, så det skriver jeg her. Og så er der også lidt om linksene, når I laver et link, hvad farve skal linket være, og skal det være understreget. Alt det sætter man op inden under det, der hedder stil. Så hopper jeg videre til den, der hedder blogge. Og nu skal jeg lige prøve at se her, om jeg kan trække lidt. Nu har jeg jo en forholdsvis, jeg prøvede at zoome det lidt ind så med stor skrift, så det er nemmere at se hos jer. Men en blog er et helt sådan et fag. Det er ikke kun et afsnit indimellem. Det er faktisk helt ud til siden. Så hvis vi har bestemt, at vores invitation skal være 600 bred, så bloggen, den går ud over de 600 og fortæller også, hvordan baggrunden bag ved nyhedsbrevet eller invitationen skal se ud. Så det er vigtigt for mig her at sige, at der er altså stor forskel på, hvor I sætter musen i forhold til, hvordan SuperOffice opfører sig. Så her er jeg på den menu, der hedder blogge, og I kan se, at min blog går helt ud. Hvorimod, når jeg holder musen herinde, så er jeg i gang med et afsnit. Så blogge af dem, der er sådan helt fra venstre side til højre side. Så jeg kan flytte en hel blok af gangen, og jeg kan sætte en hel blok af gangen ind. Og det kan jeg prøve at vise jer her. Så hvis jeg for eksempel vil have en hel blok sat ind, for eksempel lige efter billedet her, så kan jeg tage min blok, og så kan jeg trække den ind her. Sådan der. Så har jeg fået en blok, og den blok er så klar til at tilføje noget indhold. Hvis jeg ombestemmer mig og siger, at den blok skulle jo have haft tre kolonner,
så kan jeg ændre her. Og det gør jeg bedst, inden jeg har begyndt at putte indhold i, fordi jeg har først begyndt at putte noget indhold i, så det kan godt være, at det begynder at se lidt fjollet ud. Så sørg for at få sat de rigtige kolonner ind med det samme. Så sådan virker blokkene. Det er altså, man kan styre blokkene herude fra den, der hedder blokke, hvor man kan vælge de forskellige kolonner osv. Og her har jeg så valgt noget med tre kolonner. Og ned under kolonne egenskaber, der kan I så se, nu er jeg ved at redigere noget for kolonne 1, altså den længst til venstre. Hvad skal baggrundsfarven være? Hvor meget margen skal der være? Her kan I se, hvis jeg folder flere indstillinger ud, så kan jeg justere hver enkelt side, eller hver enkelt margen, om det er topbund. Og det her gælder kun for den kolonne, der er kolonne 1. Så jeg kan virkelig tilpasse ned i detaljer, hvordan jeg vil have mine ting skal se ud. Så altså, blokke er hele rækken hen, man kan sætte ind, og så putte noget forskelligt indhold i hvert af afsnittet, der kom med ind i blokken. Så hvis jeg laver om på noget, så jeg kunne risikere at miste noget data, så kommer den altid og siger, du mister to kolonner, er du sikker? Ja tak. Så sletter man, og så er man tilbage, så har den kun beholdt kolonne 1. Så sådan fungerer blokkene, og så... Den er altså virkelig intuitiv, så selv for nogen, der ikke sidder i marketing ligesom mig selv, så er det altså forholdsvis nemt at flytte rundt på tingene herinde. Der er selvfølgelig skraldespanden, hvis der er noget, man vil slette, og så er der en kopierknap her. Der er noget med blokke, som jeg synes var ret cool. Nu sletter jeg lige den her igen. Sådan her. I kan se i den her invitation, der mangler jeg noget. Sociale medier, jeg mangler måske mit firmanavn og mit telefonnummer osv. Og man kan kopiere blogge, så hvis man har lavet en fed blog, for eksempel med sine sociale medier eller link til afmelding, så ligger de også ude i bloggebiblioteket, og det er lige præcis det, jeg har gjort. I mit bloggebibliotek, der har jeg lavet nogle blogge. Jeg har lavet en, der hedder administrer, og så har jeg lavet en, der hedder afmeld invitationer. Og det er blevet simpelthen så nemt, at jeg kan tage min blog og så sige, lige præcis her, der vil jeg godt genbruge den blog, jeg har haft brugt tidligere, og som jeg nu har gemt, fordi det er bare en super fed blog. Så har jeg trukket den ud i her, og så har jeg altså genbrugt både mine sociale medier, som lå ude i bloggen, og jeg har også genbrugt, at jeg i min blog havde lagt et link ind. Så jeg går lige herud igen, så kan I se, under blogge, der ligger de forskellige blokke. Og der har jeg også en, min firmasignatur, den mangler jeg da også at få ind. I stedet for, at jeg skal lægge en ny tom blok ind og selv tilføje noget tekst, så kan jeg bare lige tage den og lægge den ind. Der, vupti, så har jeg min firmasignatur. Og hængende af, hvor man lægger blokken, kan baggrunden så ligesom nedarve de indstillinger, der var for blokken ovenover. Og hvordan gemmer man så en lækker blok? Jamen det gør man simpelthen, når man har lavet en super cool blog. Nu var den her lavet på forhånd, men når man har lavet en lækker blog, så kan man, når man står inde på bloggen, så kan man trykke på den der lille diskette der for at gemme. Og så giver man sin blog et navn. Det kunne for eksempel være sidefod, eller firmaoplysninger, eller sociale medier, links, eller et eller andet. Og så siger man gem, og så har man gemt sin blogge ude i biblioteket. Så lige nu, når I åbner jeres SuperOffice, så har I ikke de her flotte blogge, som jeg sidder og lavet. I skal selv lave nogle nye blogge med jeres informationer. Men jeg synes, det er ret cool. Jeg prøver lige at slette dem her igen. Fordi jeg vil vise jer noget andet. Sådan, ja, vi kan lade den her blive. Så det var lidt om blogge. Jeg skal simpelthen have lavet plads til mine sociale medier, og for ikke at snyde og genbruge den, jeg har, så vil jeg bare vise jer, hvordan man kan lave noget her. Så jeg tager lige en hel blok, en tom blok, og trækker ind, så jeg har noget plads her. Blokken er tom, så når jeg trykker på tilføj indhold, så hopper vi ude i menuen herude til højre, hoppede vi for blok, og i den, der hedder indhold. Og jeg håber, de fleste af felterne giver lidt sig selv. Jeg kan lave knapper. Jeg kan lave overskrifter, jeg kan sætte nogle menuer ind, jeg kan indlejre noget HTML osv. Jeg vil lige prøve at vise de sociale medier. Så jeg trækker lige min indhold her med sociale medier, den trækker jeg over i min blog. Sådan her. Og så klikker jeg på den, når jeg har trukket den ind, og så skifter min menu over til sociale medier. Og det kan i virkeligheden være, at jeg gerne vil have Facebook, så klikker jeg på Facebook, og så vil jeg også gerne have... Instagram, og så er jeg også pjattet ved LinkedIn. Sådan der. Så har jeg valgt de her tre sociale medier ting.
Jeg kan vælge, hvordan de skal se ud. Skal de være runde? Skal de være kvadratiske? Skal de være sort-hvide osv.? Og så skal I selvfølgelig huske, for hver af de sociale medier, I har hentet ind, der skal I selvfølgelig huske at gå ind og rette urnen, så den peger på jeres Facebook-side osv. Men super nemt at komme i gang med. Ikke noget med, at man selv skal sidde og klippe klister de her ikoner. Og igen er der en masse indstillinger lige præcis for de sociale medier, hvordan de skal placeres, hvor meget afstand der skal være imellem dem osv. Så sidder dig med det. Der er masser af fede features. I det hele taget, inde i den, der hedder indhold, er der en masse nye ting. Det sidste, jeg lige vil vise, det er billeder. Jeg har et billede her, som jeg har fundet, som viser, at man får lidt lækre snacks, når man dukker op til mit produktlancering. Billederne har jeg fundet nede i den menu, der hedder billeder. Og her får I adgang til en masse lækre billeder, hvor vi har betalt for, at I må bruge billederne i jeres udsendelser. Så her kunne man for eksempel søge på snack. Sådan der. Eller grøn, eller mennesker, eller dyr, eller hvad man nu har brug for, biler, have et billede af. Men her søger jeg på snack, og så tænker jeg, at det der billede, det ser sundt ud. Det trækker jeg over og bruger i stedet for. Sådan her. Og så har jeg simpelthen valgt et andet billede. Og når jeg så klikker på selve billedet, så kan jeg gøre forskellige ting med billedet. Jeg kan lægge et link ind bag ved det, jeg kan justere det, og så kan jeg også putte nogle effekter på. Det kan man få meget sjov ud af. Her kan jeg klippe mit billede til. Jeg kan tilpasse størrelsen. Jeg kan putte klistermærker på. Jeg kan sætte rammer på osv. Det er altså kun fantasien, der sætter grænser her. Så en masse ny fed funktionalitet i den her editor. Til sidst vil jeg lige sige, at vi har indbygget i den lavet. Hvordan ser det ud, når jeg er på en PC? Hvordan ville det se ud, hvis jeg var på en mobiltelefon? Og det kan I også se for hver enkelt afsnit. Og så havde vi jo også nogle sporede links, og det skal jeg også lige nå at vise jer, fordi de er et nyt sted. Hvis jeg for eksempel, nu hopper jeg lige tilbage på PC-visning. Hvis jeg her bag ved mit, læs desuden mere om vores produktnyheder her. Her har jeg måske brug for at sætte et link ind til min hjemmeside. Så kan jeg markere den tekst, det var jeg ikke så god til. Så kan jeg markere den tekst, jeg gerne vil gemme et link bagved. Og så kan jeg klikke på link-ikonet her. Og så kan jeg enten selv copy-paste et link fra min hjemmeside, altså ind på den rigtige hjemmeside. Men jeg har også det, der hedder særlig link. Og et særligt link kunne være det, der hedder et sporet link. Og et sporet link, jamen det er nogle link, vi har lavet på forhånd, som kan gøre forskellige ting ud over at føre modtageren op på hjemmesiden. Jeg har et link her, der hedder link til produktnyheder på hjemmesiden. Når jeg lægger det link ind, så bliver læseren, eller hvad vi kalder ham, puttet op på vores hjemmeside, og så er alt godt, han sidder og kigger videre på produktnyhederne der. Men samtidig sker der noget bag i vores SuperOffice, som han ikke ved. Og det her sporelink, jeg har lavet, det putter ham både i et udvalg, og så opretter det en ringeaktivitet til den sælger, der har ansvaret for kunden. Sådan at den sælger ved, at hov, her har du faktisk en kunde, der har læst lidt mere om vores produktnyheder, så kunne du jo helt tilfældigvis ringe til ham og spørge, om han har set vores spændende produktnyheder. Det har han jo. Spor og link, dem laver man hernede og putter ind under det tekst, eller den knap, eller det billede, hvor man har brug for det. Det var en hurtig rundtur, men det var forhåbentlig lidt mere, end I har set i nogle af de andre videoer osv. Det sidste, jeg egentlig vil vise jer, jeg går lige ud af den her sådan, igen, det er, at vi ud over, at vi har editoren inde i det, der hedder vores udsendelser, så har vi også et bibliotek, der hedder meddelelsesskabeloner. Og når man skal starte forfra på en helt ny skabelon, eller man bare har lyst til at sidde og lege og bygge en flot skabelon op, som man så måske skal bruge sidenhen til en udsendelse, så vil jeg anbefale jer at gå ind i det, der hedder meddelelsesskabeloner, og gå i det, der hedder online-biblioteket. I vores online-bibliotek har vi lagt en masse forskellige skabeloner, og hvis man for eksempel herover til højre, der søger på invitationer, eller bare måske invitation, sådan der, den er jo på engelsk, lige her i hvert fald, så kommer der nogle eksempler på invitationer frem, og den her ligner jo lidt det, jeg har sendt ud, jeg har bare skiftet ud på farverne. Man kan gøre to ting her. Man kan sige, den her skabelon vil jeg gerne importere og lege videre med, indtil jeg en dag skal bruge den og sende den ud. Eller jeg kan klikke på den, der hedder brug denne skabelon, og så går vi faktisk i gang med en ny udsendelse, hvor vi skal putte modtagere
og definere, hvad skal der stå i emnelinjen. Så det er, når man helt konkret har noget, man skal til at sende ud, og man har brug for at lave noget indhold, så bruger man den. Og har man brug for at sidde og hygge sig lidt med editoren, så bruger man den, der bare hedder importer skabelon, så leger man med den, gør den klar, og så kan man altid sende den senere. Det var det, jeg gerne vil nå lige at vise jer herinde i den nye editor. Ja, dem af jer, der har adgang til marketingfunktionen og har til editoren her, prøv at gå ind og lege lidt med den. Det er mega fedt. Ja. Ja, jeg hopper tilbage i min præsentation igen, fordi vi skal lige have rundet den her af. Så vi har gjort invitationen klar, som jeg lige har vist jer, med links og det hele, og nu er den klar til at sende. Jeg har mit udvalg liggende, det er dem, der hedder personer, der inviteres til produktlancering. Jeg trykker på plusset for at få dem ind på listen, og så bliver de opdateret over i min modtagerliste. Det sidste, jeg skal gøre, inden den rent fysisk bliver sendt, det er, at jeg har det her bekræftelsesvindue, hvor jeg enten kan sende nu, eller jeg kan lave en tidsplan for, hvornår jeg gerne vil have den sendt. Uanset hvad, så bliver den ekspederet og sendt ud til de modtagere, jeg havde i mit udvalg. Bum! Vi får inviteret, folk får tilmeldt sig, og vi holder en produktlancering. Sikke en fest. Masser af interesserede kunder og potentielle kunder kommer og fejrer det her sådan sammen med os. Og nu hvor produktlanceringen er vel overstået, og vi håber på, at eventet kaster noget af sig, så har jeg brug for at igangsætte nogle aktiviteter og evaluere på det her event. Så jeg iler videre til det, jeg kalder evaluering. Vi skal have sendt noget ud for at få noget feedback, men i virkeligheden skal vi også prøve at holde gang i dialogen og afdække, om der er en interesse og nogle potentielle salgsmuligheder. Så det skal vi have gang i. Det gør jeg ved at sende en ny udsendelse ud, hvor jeg beder deltageren om at evaluere og give mulighed for opfølgning. Det gør jeg via nogle links, man kan klikke på og blive kontaktet. Og så beder jeg dem også lige at skrive, om der var noget, vi kunne have gjort bedre. Selve, ligesom der er sendt invitationen til produktlancering, så bruger jeg simpelthen SuperOffice til at sende min evaluerings-e-mail. Og her er et eksempel på, hvordan den ser ud ude hos en af mine deltagere. Men i stedet for at sende e-mailen til de personer, der var i mit udvalg, så kan jeg nu bare bruge projektet, hvor jeg kan se alle dem, der har deltaget. Så jeg går egentlig bare ind her og siger, vis mig det projekt, der hedder produktlancering. Vis mig alle dem, der har deltaget. Og herfra kan jeg bare tilføje dem til mit udvalg, eller undskyld, til min evalueringsudsendelse i stedet for. Så her har jeg ikke lavet et udvalg på forhånd. Jeg bruger bare dem, der stod i mit projekt, som modtager i stedet for. Over i højre side kan I se med modtager, der kan man faktisk se, at Pernille Møller, som er den øverste, hun har godt nok deltaget i mit event. Det var jo dejligt, men hun har egentlig ikke spurgt om, og hun har ikke givet samtykke til, at vi efterfølgende må sende hende noget. Så det overholder SuperOffice og undlader at sende til hende, fordi der ud for hende står intet abonnement. Eller intet samtykke, kan I se også længere nede ud for Sille. Der er ikke noget samtykke. Den vil også blive bremset, inden vi sender noget ud. I den evaluering, jeg sender ud, der har jeg lavet en knap, der hedder Bliv kontaktet. Og den knap vil jeg gerne fortælle jer en lille smule mere om. Jeg har lavet det som et sporet link. Og det er det, jeg viste jer før, at man laver nede under den menu, der hedder sporet link. Så jeg klikker på særlige link og vælger Bliv kontaktet produktlancering. Hvad sker der så, når man gør det? Jamen selve det sporet link, der har jeg sagt, der skal ske to ting. Når nogen har fået min evaluerings-e-mail og tænker, det lød vanvittigt spændende, det nye produkt, det vil jeg gerne høre mere om, så klikker de på min Bliv kontaktet-knap, og så sker der det, at de får det her svar. Tak for din registrering, du vil blive kontaktet snarest muligt. Og så kan jeg skrive alt muligt lækkert der, link til hjemmesiden eller hvad jeg nu har lyst til. Men ham, der klikker og siger, jeg vil gerne kontaktes, han får i hvert fald en bekræftelse på, at vi har registreret, at han gerne vil høre fra os. Samtidig har jeg gjort det, at overordnet opfølgninger, der har jeg lagt en opfølgning, lavet en beskrivelse til en opfølgning, og den skal så lande inde i den ansvarlige sælgers kalender. Så hvis afhængig af, hvad det er for en kontaktperson, der klikker, så kan den lande i forskellige sælgers kalender, afhængig af, hvem der er kundeansvarlig. Så her har jeg lavet en opfølgning, som lander i kalenderen. Og her kan I faktisk se, nu er vi i Gittes kalender, og der er landet, ikke i hendes kalender, men i hendes to-do-liste, der er simpelthen landet en opfølgning, fordi at Sanne Olsen fra en af vores kunder, hun har klikket på Bliv kontaktet-knappen og vil gerne ringes op og høre mere om vores nye produkt. Så nu har Gitte faktisk fået, helt uden at nogen har rørt ved det her
Den har ikke, der har ikke siddet ind i marketing og skulle dispatche forskellige opgaver. Det er sket helt automatisk på baggrund af mit sporerlink over i evalueringsmailen. Hvis man står inde på Sanne Olsen, som er hende, der har bedt om at blive kontaktet, eller på hendes firma, så kan man se, at opfølgningen ligger derinde også og venter på at blive udført af Gitte. Jeg havde også lavet en evalueringsknap, og den evalueringsknap den fører mig over til en ny formular, jeg har lavet, og igen har vi gjort det her med de forudfyldte felter. Og her er der bare mulighed for at evaluere. Det kunne man gøre ved hjælp af nogle stjerner. Og vi har forskellige muligheder for, hvad for nogle evalueringsting, man vil have inde i sin formular. Jeg har valgt stjerner, man kan også vælge tommelfinger, smiley, eller man kan bruge det her Net Promoter Score, som NPS står for. Så der er forskellige muligheder i den her evalueringsformular. Men ellers er den bygget op på samme måde som den forrige formular til tilmelding. I kan se, jeg har snydt lidt og genbrugt farver og look i det hele taget. Så er der sådan en eller anden genkendelighed i det. Så mangler vi bare opfølgning, og så... Okay, sådan der. Vi mangler bare opfølgningen, og det gør vi simpelthen ved, at vi skal have et overblik over, hvem skal kontaktes og hvad er status. Så det overblik kunne vi eventuelt få i et dashboard. Og så til sidst, så skal vi også lige have et overblik over, om det her event har kastet nogle salgsmuligheder af sig. For at følge op på mine opfølgninger, det lyder kringlet, men for at få et overblik over, hvad er der kommet ind af opfølgninger, og i stedet for at jeg skal sidde og kigge i Gittes kalender, og i Michaels kalender og Kaspers kalender, for at se, hvad der måtte være landet af opfølgninger, så laver jeg en søgning, som jeg ender med at gemme som et dynamisk udvalg. Og her har jeg simpelthen sagt, at SuperOffice skal finde alle de opfølgninger, som er kommet ind i SuperOffice, og som er knyttet til det projekt, vi kalder projektlancering, produktlancering. Og alle de her opfølgninger, de opfylder de to kriterier. Det har jeg nemlig sørget for over i min evalueringsmail. Der har jeg sørget for, at når nogen klikker og på blive kontaktet-knappen, så ryger der en opfølgning ind med den type, der hedder opfølgning, og den bliver knyttet til det projekt, der hedder produktlancering. Så dem søger jeg frem i et udvalg ved hjælp af en søgning, og her kan jeg simpelthen se alle de opfølgninger, der er kommet ind i systemet, efter vi har holdt det her produktlancering, og efter jeg har sendt min evalueringsmail ud med mulighed for at blive kontaktet. Jeg kan se, hvilke af opfølgningerne, der allerede er udført, og så har jeg valgt det, at jeg har, når jeg står herinde på mit udvalg, og får vist alle mine opfølgninger, så har jeg grupperet mine opfølgninger, så jeg får vist, hvor mange opfølgninger vores kontakt SLH har, og hvor mange opfølgninger vores kontakt MM, som er Michael, har. Og der kan jeg se, at de fordeler sig til 4 og 5. Og hvordan har jeg grupperet de her? Jamen, det har jeg simpelthen gjort ved, at jeg har taget den kolonneoverskrift, der hedder vores kontakt. Den har jeg trukket ned fra kolonneoverskrifterne af, og så har jeg trukket den derop. Og det betyder så ved SuperOffice, okay, jeg skal simpelthen gruppere alle de her opfølgninger på vores kontakt, så de står samlet. Så det er en måde, jeg har gjort det på. Og det her med at gruppere, den mulighed får jeg, når jeg over i tandhjulet over til højre har sat flueben i den, der hedder aktiver gruppering. Så kan jeg simpelthen trække min kolonneoverskrift, og det kunne være type eller dato eller hvad det nu måtte være, kan jeg trække det op, hvor vores kontakt ligger med pilen til venstre, og så grupperer jeg på den måde. Jeg kan også slå det, der hedder filter til. Jeg kan trykke på aktiver filter. Og filterknappen, det er den, I ser, den der lille tragt, I så ser ved hver kolonneoverskrift. Og hvis man klikker på den, så får man sådan en filterfunktion frem. Og her i det her eksempel har jeg så bedt om kun at få vist de opfølgninger, som ikke er udført. Altså, jeg er ikke interesseret i at se dem, hvor vi allerede har ringet til kunden og fulgt op. Jeg vil bare se, hvad der stadig måtte være udstående. Så de her par slides her er egentlig for at vise jer, at når vi står og kigger på en oversigt over noget, så har vi altså masser af nye muligheder for både at gruppere tingene og filtrere på tingene, lidt ligesom vi kender over fra Excel. Men vi behøver ikke nu at trække tingene over i Excel for at gøre det. Vi kan gøre det herinde i SuperOffice ved hjælp af tandhjulet over til højre. Og når vi nu har puttet tingene ind i den her søgning og gemt det som et udvalg, jamen hvorfor så ikke se det på en lidt lækker måde? Vi har vores dashboard, som sagtens kan vise aktiviteter, og i det her eksempel har jeg valgt 4 forskellige paneler,
et panel, der viser, hvordan det går med aktiviteterne under produktlancering. Er der nogen, vi ikke har fået fulgt op på? Hvor mange nye er der kommet til osv.? Så har jeg også dashboard op til højre med de blå. Der kan man se, hvordan opfølgningerne fordeler sig på enten A-kunder, B-kunder og C-kunder. Det var jo dem, vi havde inviteret og holdt event for. Og nede i højre hjørne, der kan man se, hvem det er, at der har fået flest af de her sådan, opfølgninger. Det ligger dernede. Så der er bare forskellige måder at vise den her viden, man har om opfølgninger. Så det sidste, jeg lige vil vise jer, inden vi binder en rød tråd på, eller en flot sløjfe i virkeligheden, på det her produktlanceringsevent, det er jo, at som regel, når vi laver noget ekstraordinært, så er det jo med henblik på at forhåbentlig at sælge noget. Og det er vi jo selvfølgelig også interesseret i her, hvor vi har lanceret et nyt produkt. Så derfor så vil jeg anbefale, at hvis I tager den her funktion i brug, og I også arbejder med salg, så hver salgsmulighed, der åbner sig, det kan være, at nu har vi ringet ud og fulgt op på Henrik Jørgensen her, spurgt, hvad han synes, at vi ventede, og han var meget interesseret i at høre mere om det nye produkt. Og han har faktisk tilkendegivet, at han gerne vil opgradere til den nye mobiltelefonløsning. Og så opretter vi den salgsmulighed, og den knytter vi til det projekt, vi kalder produktlancering. For så kan man efterfølgende sidde inde på sit projekt. Nu hoppede jeg fra salget, som jeg er på her, som har en værdiangivelse og en salgsproces. Og så hopper jeg tilbage på vores oprindelige projekt, hvor der er en fane, der hedder salg, som viser alle de salgsmuligheder, der er opstået på baggrund af det her, den her produktlancering, vi har holdt. Og nogle af salgene ender forhåbentlig med at blive vundet, og så kan vi bagefter sidde og gøre regnskab op og tælle mønterne, og så se, om det var en god idé at have hyret det helt store festfyrværkeri til vores produktlancering, eller om vi næste gang måske skulle gøre det lidt mindre. Så kom vi i mål med den første del, og nu tænker jeg, at jeg løb over tid. Det kunne ligne mig. Ja. Jeg håber, I er friske på bare at holde en 5 minutters tissepause, så hvis vi kunne mødes her igen kl. 14.20, og så har vi kigget spørgsmålene igennem, der måtte være kommet i chatten, og så tager vi chat og svarer på de spørgsmål, der er kommet, inden vi går videre til det næste emne. Så vi mødes 14.20 igen.
Så blev klokken jo lynhurtig 14:20. I hvert fald her på mit ur. Ja. Så er det faktisk tid til chat. Men nu her lige i pausen, så fortalte min kollegaer Camilla og Marianne mig, at de løbende har holdt øje med chatten, og de har faktisk også svaret inde i chatten. Så alle de spørgsmål, der er blevet stillet i chatten, er faktisk allerede blevet besvaret, enten af mine kollegaer, eller der faktisk også nogle af jer kunder, som har givet jeres besyv med. Hvis der lige sidder nogen og tænker, jeg mangler egentlig stadig at få uddybet mit, så tag fat i os efterfølgende. Jeg kan se, der var blandt andet noget om, hvordan får vi nemt indhentet samtykke, og især hvis vi er ude hos kunden, eller vi taler med ham i telefonen. Og der er nogle forskellige muligheder til det. Først og fremmest, så kan man jo, hvis man sender den her GDPR-mail, så kan man jo lave et link til det. Derinde er man også, samtidig med, at man accepterer GDPR-tingene, at man så også kan give sit samtykke. Men der er forskellige måder at løse det på. Vi vil rigtig gerne inspirere jer til det. Så tag endelig fat i os efterfølgende, så kan vi forsøge at uddybe, hvad der er af muligheder. Så bruger vi nemlig heller ikke så lang tid på de her sådan, på at svare, for nu har I jo alle sammen forhåbentlig fået svar. Så jeg tillader mig at skynde mig videre til det næste emne, som forhåbentlig er lige så spændende som det forrige, og det håber jeg, at det forrige var. For nu skal vi kigge på noget, der hedder videomøder. Og med covid-19, der kom behovet også for at afvikle online møder, altså videomøder. Så med lynets hast, der skulle vi alle sammen lære at starte videomøder, tænde for kameraet på PC'en og huske at mute, når vi ikke talte, og unmute, når vi skulle sige noget. Her er det nogle af mine kollegaer fra Norge, som holder et internt møde. Der findes flere forskellige udbydere af videomøder. Det kunne være Microsoft Teams, Google Meet, WebEx osv. Vi har super, hvis vi ikke blevet videomødeudbyder, så man skal stadig afvikle sine videomøder via det program, man plejer, for eksempel Microsoft Teams. Men et videomøde starter typisk med en mødeinvitation, man enten modtager eller sender, og så begynder det lige pludselig at have noget med Superoffice at gøre. Invitationer, møder, mødedeltagere fra andre firmaer osv. Det er aktiviteter og personer, vi i særdeleshed arbejder med i Superoffice. Og derfor har vi også set et behov for at kunne integrere videomødefunktionen i Superoffice. Og det er det, vi skal se lidt mere på nu. Men inden vi viser, hvordan du som administrator opsætter videomøder i Superoffice, så vil vi først starte med at fortælle, hvordan du anvender den nye videomødefunktion, som er inde i Superoffice i dagligdagen. Den nye funktion i Superoffice Online, og lige nu er det altså kun i online, giver dig mulighed for at sende invitationer direkte fra Superoffice-kalenderen. Det er i og for sig ikke nogen nyhed, men der er bare ikke særlig mange, der bruger funktionen endnu. Men det kan man altså. Man kan stå i sit Superoffice, vælge sin mødedeltager og sende en invitation. Nyheden her er, at man kan sende invitationen sammen med det link, man har til sit online videomøde. Så man skal altså ikke over et sted og hente sit videomøde-link og så sætte det ind i Superoffice. Det hele sker i samme arbejdsgang. Og du kan også modtage invitationer til et online videomøde og gemme det i Superoffice. Og når du så har det liggende som et møde ind i dit Superoffice, så kan du nemt klikke direkte på møde og begynde at deltage i videomødet. Men jeg viser nogle eksempler på det. Først så skal vi se, hvordan man opretter et videomøde. Og vi har lavet en rigtig fin video, how-to-video, som ligger på vores network på YouTube. Den vil jeg anbefale, at I ser. Men jeg viser jer også lige nogle eksempler på det her. Så, du opretter mødet, som du plejer i Superoffice-kalenderen. Ind i selve mødeaktiviteten gør du også, som du plejer. Du putter altså mødetype, firma, kontaktperson osv. på. Og eksemplet her kan I se, at jeg har valgt typen kundemøde med firmaet GreenTech og Søren Olsen. I beskrivelsesfeltet nedenfor, der har jeg skrevet min tekst vedrørende møde, og da jeg jo har tænkt mig at sende det her som en invitation, så har jeg skrevet det på en måde, så det ser pænt ud, når Søren han modtager det. Når min videomødefunktionalitet er sat op af min administrator, og det er det, vi går igennem bagefter, så har jeg mulighed for at klikke på det lille videokamera-ikon øverst oppe.
Og når jeg klikker på det, så dannes der automatisk et mødelink. Det er det, jeg har markeret med gul, som sendes sammen med invitationen til mødedeltageren. Det link kan mødedeltageren så klikke på umiddelbart inden mødet skal starte og derved deltage i selve mødet. For at sende selve invitationen til den eksterne mødedeltager, så skal I altså huske over under den fane, der hedder deltager, der skal I huske at klikke på det, der hedder e-mail-invitation, sådan at snabel-a-symbolet bliver fremhævet ud for personen. Når I efterfølgende klikker på gem, så bliver invitationen sendt afsted via jeres e-mail-klient. Det kunne være Outlook for eksempel, at invitationen bliver sendt ud igennem, og personen, der modtager invitationen, han får den inklusiv det mødelink og mulighed for også at trykke accepter eller afvis på mødet. Det har vi vist på nogle af de på den forrige inspirationsmorgen, så det kommer ikke sådan til at gennemgå igen. For at sende invitationer kræver det blot, at man har aktiveret sit maillink, som er det, man anvender i Outlook. Altså de der små Outlook-knapper, I har, der står SuperOffice på, dem I også bruger, når I skal arkivere. Hvis I har dem, så kan den her invitationsfunktionalitet, den kan virke med det her videomødelink. Ønsker man ikke at sende en invitation til modtageren, måske fordi man i forvejen er ved at skrive en lang mail over i Outlook til personen, og blot har brug for at få lagt mødedetaljerne ind her i SuperOffice, så kan man bare kopiere mødelinket, som jeg har fremhævet med gul. Der klikker I på det lille kopisymbol til højre for mødelinket, og så kan I kopiere det og sætte det ind over i jeres Outlook-mail, eller hvor I nu ellers har brug for det. Så det her er altså bare et eksempel på, hvordan I via SuperOffice kan generere et mødelink, som I kan dele med jeres mødedeltagere. Nu vil jeg vise jer, hvordan man så deltager i et videomøde, man allerede er blevet inviteret til, eller selv har lagt i sin kalender. Og endnu en gang har vi lavet en video af det også, som I finder på vores YouTube-kanal. Men et par eksempler på, hvordan man deltager. Her er et eksempel på en invitation, der er kommet ind i min SuperOffice-kalender, eller det, vi kalder dagbogen. Og nu ligger det som en aftale, og det lille videokamera-symbol illustrerer, at den her aftale har et videomødelink. Nu siger jeg, at aftalen automatisk er kommet ind i min kalender, og det kan den gøre på flere forskellige måder, og det er altså afhængigt af, hvordan jeres SuperOffice er sat op. Men det er vigtigt for mig lige at forklare, at de to almindeligste måder er, at I skal lige se. Enten benytter jeg af vores mailing-knapper ind i Outlook, det var dem, jeg også talte om før, og det er dem, man bruger, når man skal arkivere en mail. Det er dem, I ser deroppe øverst til højre, som jeg har rammet ind. De her knapper har nemlig en funktion i forhold til invitationen. Så nu klikker jeg lige på den der lille bitte pil, der er nede i højre hjørne. Og så kan I se her, at når man klikker der, så åbner der sig sådan et vindue, der hedder SuperOffice Mail Link indstillinger. Og hvis man er i den menu, der er vist med gul, der hedder invitationer, så kan man sætte et flueben i den, der hedder, at SuperOffice skal blive opdateret, når man modtager og besvarer en invitation, man har fået i Outlook. Så hvis I har mailing-knapperne til at køre hos jer, og I har sat flueben der, betyder det, at når I modtager en invitation i jeres Outlook, så vil den automatisk blive smidt over i SuperOffice og blive vist derover. Det er ikke ensbetydende med, at alle jeres kalenderaftaler automatisk nu bliver synkroniseret. Det er kun der, hvor I har fået en invitation. Det er det, som mailinket kan gribe fat i. Her er bare et eksempel på, hvordan man kan besvare sin invitation, og på den måde få den færdige møde ind og ligge inde i sin SuperOffice-kalender. Den anden måde at få sin invitation ind i kalenderen, det er, hvis man har det, der hedder kalendersynkronisering. Og kalendersynkronisering er en lille motor, der står hele tiden og holder øje med ens SuperOffice-kalender og ens Outlook-kalender eller Google-kalender, hvis det er det, man bruger. Og så står den hele tiden og holder øje med, om man har lagt en aftale ind eller netop fået en invitation i en af kalenderne. Og så synkroniserer den så aftalen over i den modsatte kalender, så ens kalender altid er identisk, uanset hvor man står. Kalendersynkroniseringen, den tager sig også af de her videomødelinks. Så er man blevet inviteret til noget via Outlook med et videomødelink, så tager kalendersynkroniseringen fat i det og lægger det over i jeres SuperOffice-kalender. Og derover kan I så se, at det er et møde med en videomødelink,
Og hvis man vil deltage i det, så kan man faktisk bare højreklikke med sin mus og sige deltag i møde, og så starter mødet op i den i det program, hvor man nu normalt afvikler sine videomøder. Ja, når man klikker ind på selve invitationen, man har fået, så kan man så også se, det her, det er der vist noget, der kommer over fra Outlook af, men man har stadig sit mødelink både oppe i toppen, og man har det også lidt længere nede. Når man har fået en invitation fra andre og fået den synkroniseret eller lagt over i sit SuperOffice, så skal I være opmærksom på, at man kan ikke selv rette i den. Man kan ændre mødetypen, altså der, hvor der står Outlook-invitation, den kan man lave om til kundemøde eller hvad man nu har brug for. Og man kan ændre firmaet, altså GreenTech og Søren Olsen. Men man kan ikke begynde at skrive ned i beskrivelsesfeltet og selv putte noget ekstra tekst ned. Der er det altså det, som ham, der har inviteret, har skrevet. Det er det, man får vist. Og sådan må det nødvendigvis være. Herindefra har man også mulighed for at sige acceptere eller afvise til møde, hvis man ikke har gjort det over i sit Outlook. Og herindefra har man også den her knap, hvor man kan deltage. Og det er klart, hvis man er inviteret via Zoom eller noget andet, så er det bare de programmer, der bliver åbnet, når man klikker på deltage i møde. Sidst vil jeg bare vise jer, hvordan I sætter videomøderne op. Og jamen igen, så har vi selvfølgelig lavet en video af det, af nogle forskellige scenarier. Her er det et video på, eller et eksempel på, hvordan man sætter videomøder op i forhold til Microsoft Teams. Så der kan I bare gå ind og se videoen. Men jeg har egentlig, og jeg vil også gerne vise jer, hvordan man gør, og jeg har valgt at sætte min SuperOffice op til at bruge videomøder fra Google Meet i stedet for. Så det man gør, det er, at man skal være SuperOffice administrator, det vil sige, at man skal kunne gå ind i hovedmenuen over til højre, og der skal man kunne vælge det, der hedder indstillinger og vedligehold. Og når man har gjort det, så kommer man ind i administratormodulet, og der vælger man den fane over til venstre, der hedder præferencer, eller den menu, der hedder præferencer, og så tager man fanen, der hedder videomøde. Og lige nu, i det eksempel her, er der ikke konfigureret en videomøde tjeneste endnu, så jeg trykker på den grønne knap, der hedder konfigurere. Så åbner der sig en ny fane i min browser, og herinde, der skal jeg vælge, hvad det er for en videomøde, udbyder, som jeg gerne vil koble min SuperOffice sammen med. Og jeg vælger så den, der hedder Google Meet. Den markerer jeg. Så hopper den over til Google og så siger, okay, Susan, hun er ved at forbinde sig til dig, så jeg skal vælge min Google-konto. Så den klikker jeg på, og så skal jeg lige, for en sikkerheds skyld, skal jeg lige sige tillad. Og det skal jeg faktisk lige gøre et helt par gange, hvor jeg giver tilladelse til, at SuperOffice må redigere og dele oplysninger mellem de to kalender. Og når jeg har gjort det, så er Google Meet sat op, og I kan se over i højre side, at nu er min SuperOffice forbundet til Google. Og det er jo en administrator, der skal gøre det til den overordnede Google-konto, som I har i jeres virksomhed. Så det er ikke sådan, at hver enkelt bruger skal sidde selv og forbinde til sin egen Google. Nu var det bare et eksempel, det kunne jo også have været Outlook. Så det er ikke sådan, at den enkelte bruger skal sidde og gøre det. Det er administratoren, der beslutter, hvad er det for en videomøde udbyder vi bruger, og så konfigurerer man op imod den. Hvis man har brug for, hvis man skifter videomøde, udbyder undervejs, så kan man afbryde forbindelsen, og så kan man koble det op mod en anden udbyder. Men det er altså forholdsvis nemt at gå til. Inden på vores community, vores SuperOffice community, som I har adgang til inden for jeres egen SuperOffice af, den ligger under hjælp, der kan I gå ind, og der kan I finde en beskrivelse af, hvordan man laver de her opsætninger af videomøder, og der har vi beskrevet de fleste af de almindelige videomødeudbydere. Og desuden så har vi også lavet sådan en quick start guide om, hvordan man bruger de her videomøder. Så hvis det er lidt svært for jeres brugere at komme i gang med det, så tag guiden her og print ud og giv til dem. Eller del med dem i hvert fald, og så kan det være, at det er lidt nemmere for dem, hvis de lige har den liggende ved siden af sig. Se, det var jo en hurtig omgang, men det er faktisk heller ikke så svært, det her videomøde-funktion her. Så nu hører jeg lige... Ikke fordi vi skal holde pause igen. Nu hører jeg bare lige mine kollegaer, Marianne og Camilla, om der er noget i chatten, vi lige skal tage op.
Camilla, er der kommet nogle ting ind i vores chat, som lige skal tages op? Jamen tak for, at I lige må joine herinde i studiet, Susan. Ja, i studie 1. I studie 1. Der er kommet et svar fra Thomas Krav i forhold til det her med, altså hvis man ikke har den her invitationsfane i sin indstilling af sin Outlook, er det en... Altså fordi man måske ikke har fået dem sat op, de her videomøder. Altså hvis man simpelthen ikke har den, den gule, jeg viste, der hedder invitationer, ja. Jeg tænker, det kunne godt skyldes, at man ikke har fået opdateret sit maillink i virkeligheden. Fordi det er jo maillinket, der har fået noget ny funktionalitet, og maillinket, altså de der lille program med knapper, der ligger det oppe i Outlook, det er jo et program, vi løbende opdaterer, og vi jo netop har opdateret for nylig. Fordi vi har puttet det her nye funktionalitet ind. Så jeg kunne forestille mig, hvis man er en af dem, der tænker, nej, de der opdateringer, man ved aldrig, hvad der sker, jeg tror lige, at springer dem over den her omgang, så kunne det være, det derfor. Så den, hvis man har sikret sig, at man kører med de nyeste webtools og de nyeste mailing, så burde den være derinde. Hvis man har kalendersynkronisering slået til, så går kalendersynkroniseringen automatisk ind og deaktiverer den. Men knappen er der alligevel, den er bare fadet ud, så man ikke kan klikke i den. Ja. Må jeg lige komme med en yderligere kommentar til det spørgsmål, fordi der er også ind under præferencer, at man skal sørge for at gå ind og vælge, at man vil benytte den her invitation, fordi ellers kommer man heller ikke frem. Så det kan også være, at man inde i administratormodulet måske ikke har fået sat de ting op, om at man ønsker at bruge vores invitationsmuligheder, så det skal også sættes op. Og er det en præference, Marianne, ikke også? Jo, det er lige præcis, ja. Fedt. Så der er to steder, man lige skal tjekke. Så tjek, at man har det seneste maillink, og tjek, at den præference, der hedder invitationer, er skrevet til. Yes. Ja, cool. Mm. Der er også kommet et rigtig relevant spørgsmål i forhold til opsætning af videomøder fra Dorte. Kan man sætte systemet op sådan så, at der er flere udbydere? For eksempel, hvis man både har Teams og Zoom til sine videomøder? Desværre ikke. Man kan kun vælge at have én videomødeudbyder konfigureret ad gangen. Så man kan ikke have to derinde, desværre. Så der må man vælge den, man benytter mest. Mm. Ja. Ja. Der er også kommet et spørgsmål fra Ulrik, og det er måske en lille smule teknisk, men vi kan jo lige prøve at tage det op. Det er det sidste års tid, har de sådan oplevet, at de hele tiden skulle godkende den her hovedadmin fra Microsoft i forhold til kalendersynkroniseringen. Hvorfor skal de godkende så ofte? Men der tror jeg, vi skal have fat i Ulrik for at høre lidt mere, hvad det er helt præcis, der de oplever måske, de skal godkende. Ja, fordi hvis man har kalendersynkronisering over mod sin mailserver, altså typisk, eller kalenderserver, altså typisk Outlook, så plejer man at sætte det op første gang, og så skal brugerne, bliver de løbende bedt om at... hvis de har skiftet password, så skal de taste det nye. Men det er altså, når vi snakker kalendersynkronisering. Det er ikke noget med mail og de der mailinvitationer. Det er ren synkronisering af kalenderaftaler, møder osv. Mm. Men det bliver meget konkret, så det kan være alt muligt. Så det er måske bedre, at Ulrik tager fat i os efterfølgende og beskriver problemet lidt mere, måske med nogle skærmbilleder eller noget, vil jeg anbefale. Ja. Mm. Yeah. Der er ikke flere spørgsmål i chatten sådan, lige nu, i hvert fald i forhold til videomøder og det, du har gennemgået her i anden halvleg. Ja, anden halvleg, ja. Så, perfekt. Ja. Ja. Det er jo så fint, fordi så kan vi hoppe videre til det næste, og som jo er nyheder, så gør vi bare det. Fordi det næste, som vi skal vise af nyhederne. Vores udviklingsafdeling arbejder altid på at gøre SuperOffice smartere og mere effektiv at anvende. Blandt andet ved at forbedre eksisterende funktionalitet og integrere helt nye funktioner, som ikke har været i SuperOffice før. Mindre forbedringer releases hver tredje uge hos vores online kunder, og større releases med nye funktioner frigives også løbende og altid sammen med behørig information, som blandt andet den dokumentation, vi laver, der hedder Watch New. Vores onsite-kunder får også løbende adgang til nye releases, men de bestemmer selv, hvornår de vil opgradere, og dermed få de forbedringer og den nye funktionalitet tilgængelige i deres SuperOffice. I udviklingsafdelingen hos SuperOffice har vi et produktroadmap og en plan for, hvilke nye funktioner vi forventer at lancere og hvornår.
Men vi er også meget bevidste om, at uforudsete ting kan ske, som påvirker vores planer for lancering af nye funktioner og produkter. Derfor holder vi kortene tæt ind til os, når vi bliver spurgt, hvornår efterspurgte features og nye funktioner forventes at komme. Indtil vi med sikkerhed kan sige, at nu kommer det. GDPR og COVID-19 er to eksempler på, hvordan vi har måttet rydde kalenderen i udviklingsafdelingen og ændre planerne, og først udvikle noget funktionalitet, der understøttede lovgivningen i GDPR. Og så sidste år, da COVID-19 blev en del af vores hverdag, der måtte vi rette al vores fokus mod at udvikle vores software, så det kunne imødekomme det stigende behov for at være online og for at kunne invitere og deltage i videomøder. Altså den funktion, som vi lige har gennemgået. Med det baghoved, hvor vi alligevel helt overordnet at fortælle om nogle af de lækkerier, der er i vores produkt roadmap, og som I kan se frem til at få ind i jeres SuperOffice, og også hvilke nyheder, der er tilgængelige allerede nu. Og vær opmærksom på, at nogle af de nævnte features, blandt andet nogle af vores apps i vores SuperOffice App Store, kan være tilkøb til jeres SuperOffice-løsning. Men vi har blandt andet forbedret vores mobile CRM-app. Så har I ikke allerede hentet den nye grønne ule ned, så skal I se at få det gjort. Vi har lavet forbedringer til vores servicemodul, så de kunder, der arbejder med sager, har fået ny funktionalitet. Og så er der også kommet nogle nye apps i vores App Store, blandt andet Amesto Insights, som er dashboards, I laver i Power BI, men det er baseret på SuperOffice data. Jeg har også nævnt Book My Calendar, som er en funktionalitet, der kan, hvor at I kan lade jeres kunder få adgang til at booke møder i jeres kalender. Så det er bare nogle eksempler på, hvad der er nyheder. Og de er allerede tilgængelige nu. Men der er også noget på vej. Blandt andet kommer muligheden for at benytte kunstig intelligens sammen med SuperOffice. Og det kunne for eksempel være, at bedømme kundens humør i servicesager, som en kunde kunne sende ind. Så ud fra det sprogbrug, han har i sin reklamation eller i sin henvendelse, så kan man vurdere, hvad humør han er i, og måske ud fra det svare mere eller mindre hurtigt, eller hvordan man nu vil bruge det. Det kan også være den nye chatbot, som vi kan integrere op imod. Det er ikke sådan, at vi får en chatbot, men man kan købe sig adgang til en chatbot, der kan hjælpe en med at besvare henvendelser i ens chat. Så det er et eksempel. Så bliver vores kundeportal også bedre med flere features og muligheder for jeres kunders kunder. Så får vi også. Nu ved jeg godt, jeg våger mig ud på farlig grund, men vi kommer til at tilbyde mere redigerbare visninger og skærme, så på et tidspunkt bliver det muligt at få nogle felter til at forsvinde, eller få nogle menuer til ikke at være der, hvis det er noget, man ikke bruger. Og så ved jeg også, at det her med at arbejde med at have nogle mere fleksible dashboards, hvor man selv i højere grad kan bestemme, hvordan de skal se ud, og også dashboards, der kan indeholde budgetter. Det har været efterspurgt rigtig meget, og det er på vej. Og det er det samtidig. Jeg er ikke sikker, hvor det kommer sammen, men nu skal jeg også på, at jeg ikke siger for meget. Men vi lancerer her i løbet af efteråret vinteren vores nye version af SuperOffice generation 10. Så noget af det funktionalitet, der er på vej, håber jeg, at vi kan introducere sammen med den nye version. Så det var bare sådan en lille teaser. Ja, men nu tager Camilla lige over, fordi hun er jo en del af vores Customer Experience Team. Ja, tak Susan. Jamen i løbet af efteråret og vinteren 2021, jamen, der har vi fornøjelsen af at invitere til flere spændende events, arrangementer som en del af vores SuperOffice Customer Experience program. Så allerede faktisk i næste uge, der kan vi igen byde velkommen til vores online erfarmøde med IP Vision som vært. Og grundet coronasituationen, der har det jo altså været lidt svært at facilitere de her erfarmøder og finde værter af flere grunde jo selvfølgelig. Og selvom at vi jo er optimistiske, jamen, så er det jo samtidig stadig lidt uvist, hvornår vi igen kan samles fysisk. Så med opbakning for jer ude i ERFA-grupperne, jamen, så valgte vi faktisk at forsøge med et online ERFA-møde, som jo så er næste uge, indtil vi så igen kan samles ude i hinandens firmaer.
Så satser vi og håber rigtig stærkt på, at vi i Q3 eller 4 så kan afholde et fysisk RF-møde ude i de forskellige RF-grupper. Så er du ikke i en RF-gruppe, men synes, det lyder ret spændende, det her med at erfaringsudveksle og vidensdele blandt andre superofficebrugere, jamen så hiv endelig fat i Marianne eller jeg, fordi så vil vi meget gerne fortælle mere om det, og hvordan I kan blive en del af det. Så til september, jamen så satser vi på, at vi kan udskifte, selvom det jo selvfølgelig har været hyggeligt her til eftermiddag, det her online inspirations morgen i gåseøjne, med at vi kan ses fysisk, som vi jo kender det, med god morgenmad og lækker inspiration, og hvordan det nu ellers plejer at være. Men vi vil jo lige vente og se, hvordan coronasituationen ser ud, og se det i løbet af sommeren, og så melde noget ud bagefter der. Og sidst, men ikke mindst, jamen, så har vi jo så også fortsat vores muffinmøder, og så småt også ved at afvikle de her fysisk, og det er bare super fedt og dejligt at komme ud i jeres firmaer og snakke SuperOffice. Så det var lidt fra CX-teamet her det næste og kommende stykke tid. Ja, tak. Mm. Fedt, Camilla, lige for opdateringen. Jamen, som Camilla nævnte, så har det jo været lidt svært at mødes, men vi kan så godt lide at have jer på besøg. Så derfor så vil vi rigtig gerne have jeres input til hvordan inspirationsmorgen i dag er forløbet, nu hvor vi har været sådan online og haft lidt mere hands-on, de her live-demoer, hvordan I synes, det gik med det. Men vi vil også rigtig gerne have jeres input til, når nu vi sender den her evalueringsmail ud til jer, om I har lyst til, at vi mødes fysisk, når vi holder inspirationsmorgen i Q3. Fordi der er ingen grund til, at vi inviterer til at mødes fysisk, og I alle sammen mest har lyst til at sidde bag skærmen. Så kom rigtig gerne med jeres input til det. Og så i øvrigt, så hold øje med indbakken, fordi vi sender en e-mail til jer med link til den her præsentation, som vi netop har gennemgået, og et link til selve optagelsen. Så hvis I har brug for lige at få sat nogle ord på igen og gense nogle af højdepunkterne, det lyder så fancy, det ikke? Ja. Ligesom når man ser fodboldkampen bagefter. Hvis I har brug for det, så kan I klikke det frem der. Og så bare nogle relevante links. Der er noget SuperOffice Network, har jeg omtalt et par gange. Det er et af mine yndlingssteder på YouTube. Alle mulige fede videoer af, hvordan man kan lave forskellige ting i SuperOffice, forklaret på en fin og brugervenlig måde. Mm. Så er der også en video til opsætning af formularer. Der er en video omkring udsendelser af marketing, nyhedsbrev eksempelvis. Og så er der de her links til videomøder og quickstart-guiden. Og jeg kan da se, at jeg har glemt at få sat links på det hele, så det får jeg selvfølgelig lige fikset, inden vi deler præsentationen med jer, så skulle der være styr på det. Ja. Og med total turbo på første halvdel af inspirationsmorgen, jeg håber trods alt ikke, at det gik alt for stærkt, så håber vi også, at I har fået en masse ud af vores inspiration i dag, og vi håber at høre fra jer, hvis I har spørgsmål eller brug for hjælp til at tage nogle af de nye funktioner i brug i jeres egen SuperOffice-løsning. Så til sidst så er der egentlig bare at sige tak fra Camilla og Marianne og jeg. Tak fordi I kiggede med, og tak for i dag.